Ja, det er sgu da fucking rigtigt. Du tager fucking fejl. Det er ikke en kirke, det her. Det er Ricky og Dalle. You can fuck off! Wait! Hvad? Who are you? Adolf Ditzel. 11 år. Ja, tak for den her gang. Og stop op i din fucking røv. Jeg tror, der er nogen, der ringer mig op. Jeg har lov, hvem er det? Nå, nogle eksperter. Prøv at sige, Ditzelens konge. Så skal jeg nok sige videre. Jeg er faktisk... Ditzelens konge. Så fuck dig! Videre og luder. Du tager fucking fejl. Luder. You can fuck off! Vi skal invadere Danmark. Fuck, det er ulækker. Der er ikke nogen, der kan have set mig pille ved det lort. Bare en gammel hjul fra en fucking viking tanks.